Det har været langt siden 6. juni. Vi har skrevet i vores strategi, at vi skal have den anden hvert år. Så ikke noget pres. Det er bare det der vores målsætning. Vi er endelig tilbage igen, og vi har glædet os sindssygt meget til at møde ind i dag. Vi har nogle nye spillere, som vi har glædet os til at se, og vi har nogle afsted, som vi savner, men vi ønsker dem rigtig meget held og lykke i Japan. Vi glæder os rigtig meget til denne her sæson. Det bliver fedt. Vi håber, at vi når rigtig langt, spiller en masse finaler, men først skal arbejdshandskerne på, og opstarten venter. Vi glæder os til at komme i gang. Skal jeg ligesom sige alt på en gang, eller skal jeg tage lidt? Jeg hedder Martina Törn, jeg er 30 år, kommer fra Sverige. Jeg er Jyres nye målmand, og jeg har rigtigt høje forventninger på denne sæson. Det kommer bli rigtigt fett, og jeg tror, at det er et rigtigt godt hold, vi har i år. Hej, jeg heter Maria Nordahl. Jeg er 27 år gammel fra Norge og linjespiller for Odense Håndball. Jeg glæder mig veldig til at komme til hallen, spille nogle tøffe kamper og forhåbentligvis vinde mange titler med Odense.